Indtil for få måneder siden var mit liv uden væsentlige problemer. Jeg havde ikke for meget arbejde, som regel mad nok. Tilbragte dagene med kammeraterne og lavede sjov med pigerne. Livet var dejligt, og jeg ville ønske, at det kunne have fortsat sådan længe endnu. Men så en dag var de pludselig alle sammen blevet gift. Selv Rufus, som jeg troede var inkarneret ungkarl, havde fundet en finke, eller rettere sagt, hun havde fundet ham. Mellem os sagt, jeg tror, de skulle have æg. Livet var ikke rart mere. Det er ikke sjovt at være alene. Jeg begyndte at drikke. Drikkeriet gjorde det ikke behageligt at komme hjem til en kold, uordentlig ungkarlerede. Denne tilværelse kunne ikke vare ved. Alt andet ville være bedre. Selv et ægteskab. Når de andre kunne finde koner, kunne jeg vel også. Og det måtte være bedre end denne ensomhed. Allerede den næste dag mødte jeg et enligt kvindeligt væsen. Rart var det ikke, men jeg måtte jo til det. Det varede ikke længe, før hun ville se den rede, som skulle være vores sarte kærligheds hyggelige Arne. Og sammen fløj vi hjemad. Om jeg troede, hun ville have bronkitis og lungebetændelse ved at bo i en iskold si. Hun ville i alle tilfælde ikke sætte sit helbred på spil ved at flytte ind hos mig. Men hvad skulle jeg gøre? Jamen, det måtte kunne lade sig gøre at finde en livsledsagerske. Jeg var i alle tilfælde færdig med de store moderlige. Jeg måtte være sikker på, at reden ikke var utæt. Med min nyindrettede rede følte jeg, at jeg kunne være kritisk og ikke tage den første, den bedste. Da jeg så Lydia, følte jeg, at hende ville jeg kunne blive lykkelig med. Hun var så fin og sart. En lille kvinde, som appellerede til det bedste i mig. Hun optrådte på restaurant, og det var kærlighed ved første blik. Nu vidste jeg, at ingen træk eller kulde ville nå genstanden for mine hede længsler. Jeg var stolt og forventningsfuld. Om jeg troede, hun ville sove på stenkul. Om jeg troede, hun ville have knust vores eventuelle æg allerede under lægningen. Det gik op for mig, at jeg ikke forstod mig på kvinder.
og jeg nok heller aldrig ville komme til det. Jeg var lige på nippet til at opgive det hele, da tilfældet kom mig til hjælp. Lige i nærheden var menneskene i færd med at bygge en af deres enorme reder. De måtte jo have samme problemer som jeg. Måske kunne det betale sig at se, hvordan de løste deres. Som værn mod vind og kulde, og for at holde på deres egen varme, brugte de noget, de kalder glasuld. Det er blødt som de fineste dun, elastisk og holdbart over for slag og stød, men alligevel nemt at skære små stykker ud af. Lækkert, blødt og elastisk, vidunderligt, herligt, skønt, mums. Jeg besluttede at gøre et sidste forsøg. Nemt at skære ud med et skarpt næb. Og så vejer det jo ingenting. Det er så skønt blødt som dun. Og så kan det skæres ud i lige netop den facon, man har brug for. Og så slutter det helt tæt sammen. Altså, hvis jeg ikke kunne få en dame i denne luksusrede, så kunne jeg slet ikke få nogen dame. Men måske ville en ungkarletilværelse i en sådan rede slet ikke være at foragte. Nå. Nu var det ikke spor besværligt at finde en livsledsagerske. Ensomhedens tid var endt. Men allerede første nat forstod jeg, at der ikke findes roser uden torne. For sent opdagede jeg, at hun var nattergal og tilbragte nætterne med at frembringe lyd. Hvad hjalp det, at min rede var blevet blød og lækker og isoleret mod kulde, når resten af mit livs nætter skulle forpestes af arier? Skulle dette vidunderstof, som med et havde forvandlet mig fra ungkarl til ægtemand, mon også isolere mod støj? Min sanden, endnu en gang reddede glasuld min tilværelses harmoni. Vi har nu været gift en måned og har allerede 4 børn. En stor, lykkelig familie. Der er vel ikke nogen, der kan anbefale mig et materiale, der isolerer mod familie.